Replikation betyder at kopiere, og dækker i forhold til DNA og bioteknologi over måden, hvorpå DNA'et bliver kopieret, og beskriver derved denne proces. For at cellen kan dele sig, skal den kopiere dens DNA, derved DNA-replikation. Enzymet DNA-helikase adskiller strengen, så der i stedet skabes 2 enkeltstrenge. DNA-polymerase 3 er et enzym, der fungerer som katalysator for polymeriseringen. Når et stof polymeriseres, sker der en polymerisation. Det er en proces, hvor mindre molekyler danner lange kæder eller netværker. I denne situation er det nukleotiderne, som bliver sat på enkeltstrengen, så der dannes en kæde. Nukleotiderne fraspalder 2 pi. Det er det, man kan se ved, at 2 af de lille bolde falder fra. DNA er opbygget af grundenheden deoxyribonukleotider. De sidder som perler på en snor. Nukleotiderne består af en sukkerdel, deoxyribose, bundet til en fosfatgruppe og en kvælstofholdig cyklisk base. Sukker- og fosfatgrupperne er bundet sammen og udgør ryggraden for DNA'et. DNA får dermed en polaritet, det vil sige 2 kemisk set forskellige ender. Disse ender kaldes for 3 og 5. Som tidligere sagt findes der 4 forskellige slags nukleotider i DNA. A, C, G og T. Dem vil vi snakke om senere i forhold til basebindingsprincippet. DNA-polymerase 3, som var det enzym, vi nævnte tidligere, sætter nukleotiderne på i små afsnit. Der er ca. 1000 i hver. Mellem afsnittene er der huller, som ikke fyldes ud. De bliver senere fyldt ud af et andet enzym. DNA's 2 strenge er bundet sammen via hydrogenbindinger mellem baserne i de 2 strenge. I forhold til baseparingsprincippet sættes A, Adenin, over for T, tymin og C, cytosin, sættes over for G, guanin. Dette kaldes baseparingsprincippet. DNA-polymerase 1 er det enzym, som går ind og udfylder hullerne, som tidligere er blevet sprunget over. Men bindingerne bliver efterladt åbne. Enzymet ligase lukker bindingerne. Enzymet fungerer som en slags lim i samlingerne, og derved det sidste skridt for kopiering af DNA'et. Nu er DNA-strengen blevet delt ved hjælp af forskellige enzymer, og der er i stedet blevet skabt 2 identiske strenge. Det er det, vi ser her.